Er den startet? Ja. Hej alle sammen, det er Dan, og nu skal vi lave det, der hedder Nerf Gun Tricks. Vi skal prøve at se, om vi kan ramme dem. Og det bliver godt nok lidt svært. Men vi har taget den her med Roger 44, hedder den. Rimelig præcis, ikke? Og vi har tænkt os at gøre en masse tricks klar. Og nu, se med på den her kanal, for nu kommer der nye tricks. Okay. Nu skal vi se, om jeg kan ramme en kugle på den her. Ram det ikke. Ram det heller ikke. Det var da utroligt. Græske, du skal skyde fra dåsen af. Vi prøver med et dåseskud. Nu skyder jeg ned i en dåse. Nu skal jeg skyde ind i en dåse. Det er fint. Min skud gik af. Ja. Og pilen den er inde i, som I kan se. Og nu er det dagens sidste skud. Nu skal vi se, om vi kan ramme det største forhindring nogensinde i Nerfens historie. Jeg henter tingene. Så kan vi lige kigge på alle skuddene, han har skudt. Og jeg skal ramme sådan en her. Og sådan en her. De her to skal rammes. Nu prøver vi lige at se. Dum. Vi stiller de to der. Så er det nogle kugler. For animationens skyld. Men det er to kapdækklodser, som er helt vildt svære at ramme. Det er de småste kapdækklodser, man har i hele verden. Ja, du kan købe to for 25 kroner. Vi køber en hel pakke. Der er gået 2 timer. Og der gik 2 timer på det der. Nu prøver vi at se. Nej, der er gået 3 timer 8 minutter. Ingen skills. Røg lige igennem dem. Ej, det var da irriterende. Christian, du snyder lidt. Du står for tæt på. Ja. Jeg skal faktisk se. Ja. Det er Vi venter i 2 sekunder. Det er ikke krukker, vi skyder efter sådan en. Vi skyder efter sådan en kakkepost. Nå, det er det, der larmer sig. Okay. Og det er min dåse, vi bruger. Yes. Og dette var så Nerf-trick-videoen. Så I køber den her i blå og i hvid. Vi har valgt den i hvid. Vi har været inde og afprøve den. Den er rigtig cool. Den har 8 skud. Kan skyde. 2 på samme tid. 2 på samme tid. Det kan vi godt lige vise. Gider jeg så fast? Grænse. Den skal skyde 2 på én gang. Det kan den godt. Se! Så! Tak fordi I så med på den her video. I må rigtig gerne like de andre videoer. På et eller andet tidspunkt, så kommer der en rød baron video. Jeg ved ikke hvornår. Måske om en uge, måske om 2 uger. Men I må rigtig gerne like den her video. Rigtig mange tak. Hej hej!